Hej hej derude. Vi har åbent i dag fra klokken 10 af, hvor vi gerne lige skulle have solgt de sidste julevarer. Røget laks, KZ-rullepølser, gode spegepølser, hamburgerryg og bacon og letsaltet flæsk, en grillpølse imellem juledagene, store flotte hamburgerryg, forskellige spegepølser. Så har vi der er også lidt bøffer til nytår. Vi har lækker flæskesteg, medister, nogle gode ribben, igen flæskesteg. Og sidst men ikke mindst, eleverne lavede i går mørbrad eller creme, virkelig lækker sovs. Og jamen, vi har selvfølgelig også leverpostej, så vi har masser af ting, som vi gerne lige vil have solgt her i dag mellem 10 og 12. Køb for over 200 og få en leverpostej, køb for 300 og få 2 leverpostej med oven i hatten. Vi ses!